så er opstigningen begyndt. Men indtil videre, så er det kun 6-7% stigning, så det er til at mærke at gøre. Så kom jeg rundt om hjørnet og bliver mødt af solen. Herligt. Ja, det er nok dem derude i horisonten, jeg skal over. Plus lidt til, kunne jeg forestille mig. Jeg synes, der er noget mørkt helt ude bagved.